sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise jer mange fodboldkort. Så det kommer til at tage lidt tid. Vi kan starte med den bunke, hvor der ikke er så gode kort. Vi har en Barca. I kan se, hvad han hedder lige her. Så har vi en Dortmund. Den tager jeg lige op. Godt. Her er den. Og den er ikke så god. Ligesom alle de andre kort, som der er. De giver ret god mening. Her er den anden. Det er Inter. Så har vi en klub, jeg ikke kender. Hvis der er nogen af jer, der ved, hvad den her klub hedder, så må jeg gerne skrive ned i kommentaren. Og så har vi Atletico Madrid. Vi har Bernardo Silva. Han er fra City, eller han spiller i City. Hvis der er nogen, der ved, hvad den her klub er, så kan jeg skrive det i kommentaren. Og her har vi Liverpool og Real Madrid. Jeg holder med Barca. Og så har vi en Barca mere, som der er fint nok. Så har vi en FC Porto. Og her har vi en klub, som jeg ikke ved, hvad er. Det kan I også skrive i kommentaren bag, hvis I ved det. Juventus. Og så er der en masse andre. Nu går vi hen i den gode bunke. Der har vi lidt mindre. Vi har en FC Porto. Atletico Madrid. Oblak. Vi har en til Oblak. En anden klub, som jeg ikke kan huske, hvad hedder. Så har vi Liverpool. Vi har Pogba for Juventus. Så har vi Dortmund. Så har vi Liverpool igen. Og vi har en klub. Sporting Lissabon. Vi har Erling Haaland City. Vi har Ødegaard. Woo! Og jeg har glemt, hvad han hedder, men han er ret god. Han spiller for PSG. Endnu en af sådan en her. Så har vi også ham her. Jeg ved heller ikke, hvad han hedder. Men han ser god ud. Så har vi Courtois. Og vi har Davies her. Og vi har en til klub, som jeg ikke kender. Jeg kender ikke så mange klubber. Og så har vi den her. Og vi har en gammel FC Barcelona. Bayern München. Så har vi en dårlig en her, men den ser ret fed ud så. Så har vi en Milan. United. Og det er